sjældent du møder en køber, der er 100% ærlig. Sælger. Ja. Sådan. Ja. Og vent, og vent, og vent. Perfekt! Og kæft, du er god i dag, Sofie. Problemet er, at han er så skide opreklameret, den der. Perfekt, Sofie. Og Sofie, også bare vent på lågen. Lad være med at lade dig friste til at presse. Jo, og god tid, og god tid. Og rigtig pony. God tid, ikke jeg.